medlem af Alpin 3000. Skiklubben er ikke så gammel. Den er cirka 3 år. Jeg har været med i 2. Med rigtig godt resultat. Modne mennesker, der siger mig noget. Og søde arrangører i går og Peter, som laver fantastisk arbejde. Det er en stor glæde at møde mennesker, også i aften. Man har faktisk følt, man har siddet dernede, hvis man kan sige det sådan. Mange bare lige snigende ud fra vinduet. Så er den der lige. Dejlige minder. Det er jo hyggelige og søde mennesker, der er i klubben. Og vi har haft en hyggelig aften og et godt selskab. Og så er der også en fremtid. Så vi har lige talt om den der tur. Hvem vil med på næste tur? Et stort håb er at møde nogle dejlige mennesker igen. Det var en positiv oplevelse, at der var mange her, som var nye, og mange af os havde haft første gang. Så vi som mit par, der stillede frem, og hvem er du, og hvilke skierfaringer har du, og hvor du er henne, og hvor mange af hvilke erfaringer har du med skiklubben? Så jeg er rigtig glad for at være med i denne skiklub. Tak skal du have.